タッタララー。Hov, har vi også kød her? Ja, måske. En lille bøf. En lille tomahawk. Nu med ben. Det må sige sig at være en bone in tomahawk. Wow. 1,5 kilo bøf. Det er jo en dejlig lille frokostret. Jeg tænker sådan lige, sådan der ved en Det er en 10-11 tiden, sådan en lørdag formiddag. Det passer nok meget godt til, ikke? Meget, meget, meget flot. Tomahawk. Dejligt. En frokostbøf. Sådan en dejlig tirsdag her. Det er sultne derude. Flame grilled.